dumme ø. Så tager vi over til den anden. Så gik vi derover, og der er den der trappe, man kan se helt derovre. Der kan man lige se sådan brum. Der gik vi også hen. Nej, det er min finger. Shit man, nu filmer den. Hej. Hey, hallo. Ved du, hvor vi er henne nu? Vi er lige over på den anden ø. Ja, vi er gået. Ja. Det er helt fantastisk. Over på den anden ø, simpelthen. Vi hørte her helt over vand. Ja, den her. Det er lidt ligesom den der Kanye West, han har, som der ligner lidt en tanks. Bare uden... Fiberdyr. Bare uden cannon. Nå, der hvor vi er nu, hvor er det? Hold kæft, de går hurtigt, de skyer der, prøv lige se. Nå, Wellington. Det der, det er en eller anden mærkelig kunstskulptur, der vipper helt vildt, når det drejer. Og der er en hund, der spiser skålen, og en politimand, der skal pølse. Wellington. Wellington. Ej, den flyver, se den! Du skal lave lyd til ham. Hvad? Hvad kan du sige? Det var ham. Det er Lord of the Rings, vi har set det. Ja, det tog 9 timer. 9 timer kun. Ja, fantastisk 9 timer. Jeg elsker det. Altså, Gollum bare stor. Det er Gollum som flere. Tryk på alle mulige knapper. Bip, bup, bip, bip, bille, bup, bup. Nu kan jeg huske det. Nu synes jeg ikke alle knapperne. Hej. Har I ikke set det? Jeg tænker, at jeg synes, at jeg har taget et billede af det. Det er der, vi skal hen. Ja. Prøv at se den store an her. Jo, det er den ældste af dem alle sammen. Den er nemlig stor. Det er en gås. Har du den på sig? Skal jeg ud og have den på sig lige hurtigt? Det er en gås. Hey man! Alle tytter her også. Hvorfor må man ikke gå her, eller hvad? Ja, vi skulle måske have holdt på den anden side. Det er Dannevirke, dansk virksomhed. AS. Danske byen 1887. Da Danmark og norske familier har bygget den her by, den er 14 km lang. Og nu, på den anden side, farvel. Og så sagde jeg 1882, jeg mente 1872. Hej. Så, nu er vi der. Nu har vi kørt. Vi kørte 1,5 time cirka. Fordi vi er ikke. Vi har kørt 270 km for at se det her skilt. Det er jo en omvej, vi har kørt, for at vi skulle se det her. Nej, vi skulle også se Dannevirke. Nej. Jo. Nej. Og nu er vi kørt 1,5 time her til morges. Og vi kørte så lang tid, i Kapper han lige vågnet. Så lang tid har vi kørt. Og her er det. Jeg går lige lidt tilbage her. Og så kan I alle sammen følge med derhjemme. Hvad er det her, hva'? Er det lige... Du står foran det. Det er her, vi er nu. Velkommen til byen. Men hvad kan man nok kalde det? Hvad kan man nok kalde det? Man kan også kalde Tamata Watakaki, Kura Kukamati, Hachimati, Tawasiati, Ura, Haha, Turu, Pukaki, Puki, Manganga, Ura Nurahi, Pukai, Unaheki, Tanau, som oversættes til
bakken med den næsespillende Tamata, som har pustet i sin fløjte langt herfra, har en slidt tissemand og græsset knæ af at klatre træer, faldt på jorden og gjort landet til hans eget og til hans elskede. Det kan man nok kalde det. Nå, det er fedt. Og tak. Så prøv lige, du har lige set det første gang. Det var ikke sådan du sagde. Du kan ikke gøre det igen. Jeg kan ikke gøre det igen. Altså, jeg har lige haft en til. Shit. Så kommer vand der, så går ned der, så er det bare ind der, så går der bare ned her. Så går ned her, videre ned her, så kommer ned her. Så ned der. Herovre, ned der, Hej, jeg ved ikke hvor vi er henne af, men altså nu holder vi lige her, der er bare et vandfald derovre. Det var sejt. Cool. Hej. Nå, i dag er vi her. I morgen er vi der. Og i overmorgen, hvem ved?